Jytte, vil du godt vise os, hvordan man starter helt fra bunden af, når man skal lave en lugedekoration? Det er en adventskrans. Adventskrans. Så laver du sådan en først? Ja. Ja. Hvordan gør du? Jamen, jeg tager et fad. Ja, det kan være hvad som helst. Og så har vi en klump ler og topper op. Og så bliver den dekoreret med mos, eller hvad man har lyst til, om det er gran eller... Leret ligger derinde under? Så leret ligger herinde ja, under, okay. Ikke? Og der er også dyr i, men det... Det er der ude fra naturen. Ja. Og så vil jeg så prøve at se, om jeg kan få den dekoreret. Hvad vil du starte med at lægge på? Og jeg vil starte med at lægge nogle husløg på. Jeg kan se, at de har en anden farve end husløg normalt har. Ja, det er fordi, jeg har spredet dem med sølv. Men ikke så meget, fordi ja. Jeg kan godt lide, at man kan se noget i naturen også, ikke? Så... Og man kan jo bruge, hvad man vil. Man kan jo gå i skoven og finde nogle grænkogler. Og komme på og spræge guld eller sølv eller lade være. Det er jo, hvad temperament man har. Man kan gå i sin have, hvis man har lyst til det. Man kan finde masse i sin have og skoven, og det behøver jo ikke koste alverden. Så har vi nogle kogler her, de er så også spredt med sølv, fordi nu holder jeg den i grønt. Og sølv, det er jeg vant til. Og dem sætter du på hovedet? Og nogle af dem sætter jeg på hovedet, ja, fordi de har et andet mønster. Fra toppen af. Men man kan godt selv lave, man kan godt selv købe man kan tråd godt, og sætte i, ikke? Det kan man, ja. Jeg har ikke langt nok, som jeg lige... Mosset, er det noget, du har købt? Mos kan du finde alle vejen. Det kan man finde alle vejen. Vi har haft sådan et vort efterår, så det er simpelthen alle vejen. Selv i ens græsplæne. Du skal nu have den der krans ned, inden at du får lagt alt pynt på, ellers så vil du have pynten af. Yes. Så er det så langt. Nu må jeg hellere lægge den her på, inden jeg river alt pynten af. Og hvad er det, du lægger på der? Det er en efeu-krans, som jeg selv har. Det er bare at snor den ind i hinanden hele tiden. Som ligesom for at afrunde det. Det er meget dekorativt. Og det er jo en temperamentssag, om man vil have store eller små blade. Nu har jeg valgt de små blade, fordi jeg synes, det passer bedre. Så kommer de her berømte sløjpe, ja. Nu har du jo også valgt nogle af de allersværeste, hvor der er mønster på den ene side. Ja, det er sådan en hemmesko, altså. Ja. Man får de smukkeste sløjfer, hvis de er ens på begge sider. Simpelthen så er man ikke bundet af og skal vende om for at få retten ud af det. De materialer, du har brugt der, det vil sige, at du har faktisk købt de der lyseholdere, og du har købt sløjferne. Nej, jeg har ikke købt sløjferne, jeg køber det i metermål. Nej, du har købt det i metermål, ja. Ja. Det vil sige, hvis man så har et fad i forvejen, at bruge derhjemme, ja. Så behøver man heller ikke investere i det. Nej. Det er mere for, det kan jo egentlig godt blive billigt. Ja. Hvis man har nogle af... Man kan også bruge en kurv. Det behøver ikke nødvendigvis at være et fad, ja. Men du kan bruge en kurv. Ja, for det er hvad som helst, ikke?
Prøv at sætte lysen i, så vi kan se, hvor flot det ser ud til sidst. Skal vi også lige prøve at se, hvordan det ser ud med lys på? Så kan julen bare komme an. Ja, så er vi gået over til Anne. Hvad er det, du er ved at lave? Jeg er ved at lave nogle ventedekorationer. Og jeg har tænkt, det skulle ikke være alt for jule. Det skulle være nogen, vi kan bruge hele vintersæsonen. Og jeg har lavet den her til at starte med. For jeg har en skænk, og så vil jeg have to næsten mand til hinanden. Ikke? Og vi starter med oasis i bunden, og derefter noget mos. Og så har jeg sådan en hirsekolbe, hvor jeg giver lidt guldspred. Og den slår vi sådan lidt omkring her. Og det er jo sådan lidt forskelligt, hvad vi har fundet ud af med billige ting fra naturen. Og vi har været ude i haven og tage lidt forskelligt. Og så bruger vi de her lys, fordi de er lidt mere sikre, i stedet for at have de her levende, sterile lys. Dem sætter vi ned her. Og så skal vi sådan lige have lidt for at løfte den. Og der tænker jeg mig at sætte lidt creme her. Og så skal vi have lidt grønt. Det er også noget fra haven. Det er også noget fra haven, ja. Eller fra naboens. Han er nemlig klippet. Så det snupper vi lidt her. Og så har jeg en guldkogle. Det er også en, jeg har fundet. Bare lidt guldspred på. Den sætter vi ned her. Foran. Og det her, det er jo smukt. Ikke med de her små kogler på. De er virkelig smukke. Og de kan jo hænge sådan lidt hernede ved siden. Så det har jeg tænkt mig, at vi skulle have til at sidde her, hvis det vil sidde fast. Og der har vi jo lavet sådan nogle stolthår, vi har bukket omkring her. Så ja, det ligner sådan nogle gammeldags hårnåle. Ja, det gør det faktisk. Den kan du også bruge, hvis du har sådan nogen derhjemme. Ja. Jeg tror, jeg sætter den her over og får lidt mere symmetri i det her. Det skal man jo også passe lidt på, at man kan jo lave dekorationer, der kan ses fra alle. Ja, for alle ser nu de her, de skal stå på en skænk, så der behøver ikke at lave så meget her. Nej. Det er hernede omkring det, det skal foregå sådan set, ikke? Og skal lige have lidt mere grønt i her. Det her mos, det er fra sidste år, jeg har gemt. Nå, ja. Det kan da godt gøre. Ja, ja. Hvad gør du det så? Ja, så lægger det i en plastikpose, og så nu her, når jeg skal bruge det, så kommer jeg det i vand, og så former det. Så rejser det sig ja, igen? Ja, så rejser det sig lidt igen. Nej, så er det stadigvæk godt. Ja, ja, det er utroligt. Ja. Det vil sige, at man kan godt genbruge. Ja, for det er faktisk det mest genbrugte, vi har. Ja, det må jeg sige. Det var sådan de to dekorationer her. Det er smukke. Ja. Kom, Jytte. Det er rigtig flot. Ja. Og Jyttes flotte adventskrans, ja. Det skulle vi også have haft til hen, jo. Ja, men den kan hurtigt komme derhen. Den kan hurtigt komme derhen, ja. Kan den? Så kan den stå her også. Ja. Ja, det er så flot. Så. Og der er et skum lys i, ja. Skum lys, ja. Og så er det jul igen. Så er det jul igen, ja. Og der kan man også sige til seerne, at de kan variere det. Jamen, der er så mange muligheder. Ja. Der er så mange muligheder. Også de her, ja, de er også enormt dekorative, ikke? Ja. Og bruge den naturelt og med forskellige spray på, ikke? Så man kunne jo godt sætte en mere der, hvis der var, ikke? Ja, det kan man. Ja, man kunne jo godt stå der. Sådan, det var, hvad vi kunne vise i dag. Lad os så lige se en gang. Dekorationer på Kærebo, det er Jytte Rasmussen, Anna Fode. Kleinsmeden er Franziska, Grete og Bente. Rositas køkken er Kirsten og Inger. Helt ærligt.
Selv hunden er en hund. Ved I hvad, jeg synes, at det her efterhånden ligner et rigtig bitch-magasin. Helt ærligt, det har jeg lige siddet og tænkt på. Nå ja, jeg kan da godt få øje på noget, vi mangler. Mm. Og hvad altså, vi mangler? Men. Det er jo egentlig underligt, for den aldersklasse, vi repræsenterer, er jo præcis de årgange, hvor mænd var rigtige mænd. Hvad taler vi om? Vi taler om fra omkring 1920, 61 og you name it. Men det kan godt sige jer. De skal godt nok kunne ligge i sengen uden stok. Ja, de skal være uden høj cigarføring og brillantinehår. Ja. Ja, så skal de overleve en forkølelse uden fuld narkose. Det er rigtigt. Ja. Og hvis nu vi selv kan vælge, hvad skal den efterlysning så ligesom gå på? Hvad er det for nogle mænd, vi gerne vil have fat i? Vi skal bare have nogle fornuftige og opfindsomme, kreative mænd, der også har nogle gode hobbies. Nå ja, det er jo ingenting. Nej. Og med den lille mandesnak, så efterlyser vi os særligt i de her ligestillingstider. Nogle mennesker, nogle mænd, der kunne tænke sig at lave seniormagasin. Vi ved, I er derude. Så let nu den tunge inde og ring til TV Ishøj. Så er I med til at præge et magasin for seniorer, om seniorer og af seniorer. Og det praktiske håndlag, jamen I må gerne kunne slå en pind i et søm og splitte begge dele ad. Du må da også godt kunne koge en kedel vand og brænde den på bagefter. Okay. Men allerhelst vil vi være glade for lidt kreativ inspiration. Så giv dig selv en chance for at blive næste århundredes mest charmerende studievært. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, at Hollywood holder øje med os. Tror du? Ja, kom frit frem. Vi vil ikke stå i vejen for jeres karriere. God dag. Ældrerådet er meget glad for den mulighed, som seniormagasinet har givet os for at få taletid her. Dette skulle da gerne blive en tilbagevendende begivenhed. I dag vil jeg gerne fortælle lidt om Ældrerådets planer for vores arbejde. Vi har som mål udarbejdet følgende. Ældrerådet i Ishøj vil arbejde for, at der bliver den bedst mulige pleje og omsorg samt aktiviseringstilbud for beboerne på vores plejehjem. Ældrerådet vil arbejde for, at demente borgere og nærmeste pårørende sikres den bedst mulige hjælp, pleje og støtte igennem hele forløbet af sygdommen. Ældrerådet vil arbejde for, at der bliver den bedst mulige hjemmepleje og hjemmehjælpsordning for de ældre borgere, der har brug herfor. Ældrerådet vil arbejde for, at der bliver opført tilstrækkeligt med ældreboliger, eventuelt gerne alternative beboelser, samt til lige flere plejehjemsboliger og beskyttede boliger af en tidsvarende kvalitet. Ældrerådet vil arbejde for, at trafikforholdene i kommunen i højere grad tilgodeses de ældre beboere. Ældrerådet vil arbejde for at sikre den bedst mulige sundhedstilstand blandt ældre. Ældrerådet vil søge dette gennemført i et positivt og konstruktivt samarbejde med byrådet og forvaltningerne. Ældrerådet vil naturligvis også engagere sig i alle andre spørgsmål af ældrepolitisk karakter. Det her omtalte vil indgå i en pjece, som Ældrerådet har udarbejdet og snart er klar til at udsende til alle over 60 år her i kommunen. Vi håber, at pjecen vil blive godt modtaget og læst. Jeg siger tak for i dag. Og tak fordi du kiggede med. Husk at se os i det næste seniormagasin den 19. december. Og husk, Ældrerådet arbejder også for dig. Jamen det var da herligt at høre, at det sådan rygtes rundt omkring i byen, hvad vi laver her på Kærebo. Og jeg blev netop så glad i dag, fordi du, Annelise, ringede og spurgte, hvad laver I i dag? For Kærebo er jo et aktivt hus. Og her sker jo altid noget, men lige netop i dag har vi nogle friske damer i gang, som er kleinsmede. Og hvis vi kigger, så har vi Hanne Hansen, som en af de aktive kleinsmede. Og i midten har vi Grete Larsen. Og yderst har vi en kending, i hvert fald på TV Ishøj, nemlig Bente Brøgling,
som har stillet op for seniorlisten. Det må vi godt tale om, fordi nu er valget overstået. Og nu vil jeg godt spørge jer, kleine kunsten, for det er jo en kunst. Den er ved at så småt gå fløjten, i hvert fald i de private hjem. Er det fordi, det er så besværligt? Ikke for os. Vi har lavet mange år. Ja, men I står jo også tre mænd sammen. Jeg kan godt sige dig, vi begyndte måske med 2 kilo for mange år siden. Men så kom der flere og flere, for hver år der blev lagt kilo på. Undtagen de sidste år her, der så er de stoppet, da der kom 8 kilo. 8 kilo mere? Ja. Hvor mange dage har I så stået her? Ja, i går. I går og i dag? Ja. Og så har I stået op? Hele tiden kan man sidde ned og bruge kleiner. Det er jo før. Vi har kun rullet ud og koldt i 2 sidste dage. Ja, okay. Kan man sidde ned og vride kleiner? Ja, det kan man jo nok. Det kan man nok. Men det gør professionelle kleiner. Ja, vi står op. Ja, det er klart. Vi har mere magt over det. Ja, det er klart. Det er mere magt over det, som alt det andet jo. Lise, hvorfor laver de 8 kilo kleiner? Det er fordi, vi har jo julemarked. Og i år prøver vi at lave det på en torsdag og en fredag. Og hvis du vil have datoen, så er det den 29. og 30. november. Det er en rigtig god ting, tror jeg, at vi har lavet det om til, at det er en på hverdagen. Fordi det plejer at være på en søndag, hvor folk står i en stor kø derude. Og det er ligesom dem, der er lidt gangbesværet, har lidt besvær med at komme ind og få fat i nogle gode ting. Og vi hører jo rigtig mange spændende ting, både håndarbejde og som I ser bagværk. Og det er jo ikke kun kleiner, vi sælger den dag. Der er også bagt håkonskager. Og de er rigtig lækre, men det ved du jo alt om, Annelise. Hvornår kan vi komme herover og købe dem? Ja, det kan man. Torsdag den 29. november og fredag den 30. november. Og vi er åbent fra kl. 10 til kl. 15. Der vil være salg inde i samlingssalen, så der bliver dig en plads, man kan komme rundt. Uanset om man er gangbesværet, så har man mulighed for at komme ind og se på alle varerne i år. Koster det noget at komme ind? Det koster ikke noget at komme ind. Og hvis man har lyst, så bliver der lagt nogle dejlige lagkager sammen. Yeah. Man kan købe lagkage og kaffe for 15 kroner. Man kan få 3 æbleskiver med syltetøj og kaffe for 15 kroner. Så det er værd at kigge ind på Kærbo. Francisca Jensen, du er overplejensmed. Ja, og år efter år står du troende her i røg og damp og koger klejner. Er du ikke ved at være træt i både arme og ben? Nej, det er jeg. Kunne godt fortsætte det, jeg lagde. Okay. Hvad med duften, når du nærmer dig? Kan man lugte dig på afstand? Ja, nemlig. Kunne de bruge i bussen? Hvad lugter du af? Palmin? Knål. Vi har hørt, at det er dig, der har afleveret opskriften. Ja, det er en gang lidt provins, jeg er ude til. Hvor har du den fra? Ude for Barfershøj. Ja. Hvad? Ude for Barfershøj. Det er ude i 34. Okay. Det vil sige, at du startede allerede 34 med at gå kleiner? Ja. Og du er altså til synes ikke blevet ringer af det, kan man se. Francisca, værer du også til dig selv derhjemme? Hvis børnene er med, og de vil have det, så gør jeg det, men de er så kredsende, de er nu. Så de bryder sig ikke om kleiner, så de bliver ikke til nogen flere, der er glad for, at jeg kan stå helt nede og gøre det. Så det er du godt tilfreds med? Ja. Er det de sidste 2 pakker? Ja. Jytte Marker, hvad er din fortjeneste i det her? Ja, stik i regnvejen. Jeg skal ned og hente kleinerne og kommer her tilbage med dem til Francisca. Sådan er det jo bare. Du er forsyningsofficer. Ja. Og hvis jeg kunne sætte en kilometer til at på min ben, så tror jeg, jeg har gået mange kilometer i går og i dag. Ja, det kan jeg godt tro. Det er 2 dage, ikke også? Jo. Men det er jo spændende. Det er jo rigtig spændende. Og sådan er det altid, når vi er i julemarked. Der foregår en masse op til. Og når julemarkedet så er overstået, så kommer trætheden. Ja. Ja. Skal du så også hjem og bage? Ikke så lige med det samme. Nej, der går lidt. Ja. Okay. Francisca, hvad er hemmeligheden ved de der kleinekogerier? Jeg ved ikke, om det er nogen hemmelighed. Det er bare lidt en god dej. Og... Jamen, jeg synes, det er en hemmelighed. Hemmeligheden består i, at de ikke bliver så hårde. Ligger det i kogningen? Nej, det er dejligt.
Det er dejen. Det er dejen, ja. Okay. Der bliver smuldret godt og citroner og kardemomme. Franziska, sidste gang du fejrede fødselsdag, der, hvor meget blev du så? 80. Du bliver 82 i det nye år. Du bliver 82 i det nye år? Ja. Og du står stadigvæk og koger kleiner i lange bager? Ja, det har jeg gjort flere år. Ja, det er et spørgsmål om, hvor længe man kan blive ved, men det lader jo til, at du kan i en uendelighed. Ja, går du på batterier? Nej, dog ikke. Dog ikke. Det kan I lade så. Franziska, regner vi med at få solgt dem alle sammen på Kærbomarkedet? Åh, det går hurtigt, kan jeg godt fortælle dig. Gør det det? Ja, de vil godt have, at vi skulle sætte op de 10 kilo, men jeg sætter stregen til de 8 kilo. 8 kilo, det er nok. Ja, det synes jeg godt være nok. Så må jeg gerne ligge, så er der ikke flere. Hvad skal vi jo blive ved? Jamen, det er jo det. Det er så sidste plade? Ja. Så er de 8 kilo over. Et sidste spørgsmål, Franziska. Nu skal du hjem og hvile dig, ikke? Ja, nej, nu skal vi først i dagcenter. Og så skal jeg hjem, så skal jeg klædes om, så skal jeg afslutte med folkedansen og på elgen. Nå, kom igen, sig. Og hvornår slutter din aften så i aften? I titiden. Er du så helt kokset ud? Nej, det er ikke. Nej, når man har været ude at danse, og man har fået et besøg af smørbrøder og lige en, så har man det bare. Tak skal du have, Franziska. Ja, tak. Må jeg komme over med gryden? Så synes jeg, vi skal sige til seerne, Lis og jeg, på gensyn på Kærbo. Det er dagen derpå. Det er dagen ovenpå et kanon valg i Ishøj Kommune. Men det er også årsagen til, at vi ikke har kunnet være på TV Ishøj. For alle har været af gårde i adskillige dage, og der er absolut uddød deroppe i dag. Det medfører så, at vi må trække ud i et privat hjem. Og pladsen er lidt trang. Det er der ikke rigtig noget at gøre ved, men det er også lidt hyggeligt. Så har vi noget analogt til det at trække ud i et privat hjem. Vi har nemlig gang imellem en livlig snorken. Det kommer fra en hund, der hedder Rosita, en engelsk bulldog. Så denne her udgave er Rositas køkken. Og så vil jeg godt præsentere jer ved min side. Der står Kirsten Hirs fra Kærbo. Kirsten er ansat i køkkenet på Kærbo. Og det er faktisk Kirsten, som i dag og i de fremtidige udsendelser skal være kok på Rositas køkken. Bag ved mig står der en opvasker. Hun hedder Inge Sørensen. Og jeg er stikkerendreng. Gudskelov render man ikke så langt, når pladsen er så trang. Kirsten, hvad skal vi have at spise i dag? Ja. Ja, mit udgangspunkt er æbler, fordi vi lige for øjeblikket har en masse gode æbler. Danske okay. æbler. Der er Cox Orange, der er Inge Marie. Og som det som udgangspunkt, der har jeg tænkt mig, at vi laver noget vandrisengrød med æbler. Jeg vil lige sige, at det er sådan en lille udpluk af, hvad man kan lave af forskellige retter. Lidt hurtige retter, så jeg tænkte mig, at vi skulle have lidt blodpølse med noget æblemos. Yeah. Og en dessert, der hedder bondekonens et eller andet. Borgfruens æblekage. Ja, det kunne jeg ikke huske. Borgfruens æblekage, og den vil vi starte med, fordi at vi skulle meget gerne have det andet færdigt, når den er færdig. Okay. Og så er der lidt æbleflæsk. Og vi har ikke, som man normalt gør, lavet alle ting i forvejen, og så sætter vi det lige ind på bordet, og det var bare lidt enkelt. Vi har tændt ovnen, vi har skrællet æblerne, vi har grædt over løgene, ja, vi har skåret blodpølsen i stykker, og alt det andet, det laver Kirsten, mens Inger og jeg går til hånden. Ja. Værsgo, Kirsten. Jeg vil gerne starte med... Bord og bord er dit. Tak for det. Vi starter med at sætte vandet over. Jeg har lige forberedt lidt vand. Og det starter vi med, hvis jeg kan tænde for komfuret. Hvad for en skal du have tændt? Jeg skal have tændt for det hele. Jeg skal have tændt for den der. Og jeg skal have tændt for den der. Og den starter jeg med til æblemosen og lige fylde æbler ved. Men jeg fylder ikke særlig meget vand med. Det er kun lige så vandet hænger på. For de skal bare svitses, og vi skal have lidt sukker derned. Og når det er mørt, så er æblemosen færdig. Godt. Sukker står her, og der skal du have en ske. Sådan. Jeg tager resten og fylder over her. Det gør jeg modsat. Normalt så laver man risengrøden, og så fylder man æblerne ved og lader dem koge. Her gør jeg det lidt modsat.
at jeg fylder æblerne med, fordi at selve risengrøden, jeg har købt, er en minut risengrød. Den er her, og når den først koger, tager det 3 minutter. Så derfor gør jeg det, at jeg koger vandet med æbler i, og så fylder jeg risengrøden i. Eller risengrynene i bagefter. Og det her skal bare stå og svitte. Og risengrynene, det er dem, der står der og er blevet af flager. Ja. På den måde, du har købt dem. De er forberedt og forkogte og valsede, sådan at det tager 3 minutter. Hvis man ikke vil bruge særlig lang tid på at koge en risengrød, så kan man købe de her ris. Så er det kogt på 5 minutter. Og jeg starter også samtidig med min æbleflæsk. Det er noget af det, der tager lang tid. Ikke? Ja, men er der nu ikke meget at holde styr på, helt Nej. Ærligt? Synes du, der er meget at holde styr på? Det er helt ærligt. Okay. Der er æblemos til, ja. Det er til fordi, blodpølse. Ja. Og der er borgfruens dessert. Nej, den starter I på om lidt. Det her sætter jeg over, fordi at vi skulle meget gerne have borgfruens æblekage ind, mens det der står og svitser. Det var smart. Og det skal koge jo. Så det skal vi først op og koge. Derfor tager det her lidt længere tid. Så derfor vil jeg gerne have det i gang, mens I laver borgfruens æbletærte. Jeg overgiver mig. Vi laver borgfruens æbletærte. Ja. Og der har vi også et par æbler, og dem fylder vi i et gratinfad. Og hvis vi nu lægger dem sådan pænt ned, så kommer jeg med nogle makroner. Okay. Jeg skal I sådan et lag? Lige præcis. Og så knuser du dem her over. Okay. Og drysser med kanel og sukker. Nu fylder jeg baconen på panden. Det er jo kun for at vise, hvor hurtigt det egentlig kan laves, maden. Hvor nemt det kan laves. Og man kan faktisk godt styre det hele, fordi man står ved komfuret under alle omstændighederne. Og det er æbler, det er blodpølse, det er lidt sukker. Det er stort set det, vi har gang i. Så det er faktisk nemt at lave. Hallo? Ja. Hvad putter jeg her ovenpå? Nu putter du lidt kanel og sukker. Okay. Og så fylder vi lidt folie henover. Og så skal den indre stå i ovnen i 20 minutter. Okay. Og så ser vi der i sådan i ovnen. Ja. Det dufter dejligt. Så fylder vi lidt folie over og tager det fra 5 minutter før. Okay. Og hvis vi nu lige tager tid, så skal den stå 20 minutter inde i ovnen. Ja, jeg kigger på mit ur. Ja. Godt. Sådan. Det her må godt stege. Jeg oplever samtidig, at når jeg steger bacon, altså, så sker der netop det, der sker her. Ja. At ligesom kommer vand ud af det. Og jeg hvad tror, skyldes det? Jeg tror, at det er pumpet fra... Du tror, det er fordi, det er pumpet? Ja, jeg tror, det er pumpet med vand fra fabrikantens side. Fordi du vil også opleve ved hamburg, at det er et meget, meget stort... Ja, hvor det, nogle gange oplever jeg det, ja. Og mange gange... Undtagen noget at købe økologisk. Ja, men du kan også se forskel, fordi altså ligner det... Et almindeligt stykke kamp, ikke? Jo, det her det er jo sådan et stort rundt stykke, hvor at det har koteletfasongen, hvis det er et ordentligt stykke. Se, nu er de her allerede mosen. Nu fylder jeg lidt sukker ved. Og det kan man jo så smage sig frem til. Der er også nogen, der måske kan lide det med vanilje, så det kan man jo også godt gøre. Og det er jo smag og behag, hvor sødt man synes, det skal være. Ja, og hvad for nogle æbler, man får fat i? Hvad for æbler, man får? Cox Orange er meget, altså efterårsæblerne er meget velegnet til. Ja. Det her skal bare lige, det her skruer jeg ned på, fordi det er så godt som færdigt. Og du kan også se, det brænder på. Det er... Ja, det må jeg jo ikke sige. Det brænder på. Ja. Er det tit noget, der brænder på for mig? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor det gør det, fordi at det er måske, fordi der mangler lidt fedt ved, men... Man kan også skue lidt ved for mange. Ja, helst ikke, fordi så går det for langsomt. Nå. Ej, det er... Nu fylder jeg risen ned for mig, ned. I vandet til vandet. Fordi der er ikke noget fedt i det, at det er hurtigere brænder på, ikke? Kunne man ikke tilsætte lidt margarine? Det kunne man godt gøre. Altså, i vores fedtfattige tider bruger vi jo så lidt fedt som muligt. Ja. Men det ville måske hjælpe lidt på... Jeg har en lille plads margarine her. Og det prøver vi at fylde på. Og vi kan godt fylde lidt mere på her. Fordi om lidt tager vi det op, og så fylder vi løgn ned i.
Herover der buller kogen. Ja, altså. Og der kan vi også skrue ned. Vi skal lige vente. Det her, det er en termostat. Ja. Og nu der er jo også forskel på, hvor mose man vil have. Jeg synes, det her har en rigtig god konsistens. Og kan jeg finde en lille tallerken? Så vil jeg fylde det op her. Nu kan jeg prøve at vise, når jeg har fået stegt blodpølsen, at det smager nemlig også rigtig godt med lidt kanel og sukker på. Der er mange, der spiser blodpølsen med sirup. Det kan man gøre, som man har lyst til. Det her med blodpølsen med æblemos, det er lidt gammeldags, er det? Det er meget gammeldags. Inden jeg skulle over, spurgte jeg min gamle far om, hvad han synes, der kunne være spændende at lave med æbler. Og det første, han sagde, det var blodpølse, så mange ældre mennesker er meget glade for blodpølse. Hvor gammel er din gamle far? Han er 88. Og kan mægtig godt ved blodpølse. Der er en god ting ved blodpølse, det er jo, at der er rigtig mange gode vitaminer i. Der er A-vitaminer, der er jern, der er lidt B-vitaminer, så indmaden er altid godt at spise. Ja. Er det her ved at være færdig? Det er ved at være færdig, og det kan vi fylde over. Vil du ikke have en større tallerken? Nej, vi fylder det her. Nå, på den her, tror jeg. Hvad skal der? Så gør det hende på bordet. Ja, det er det, jeg ikke lige kan huske. Sådan. Og så fylder jeg løgene ved. Og der tror jeg godt, vi kan tage en lille plat margarine. Skal jeg give dig en plat? Ja tak, det må du meget gerne. Og dem switcher vi indtil de er klare. Og når de er klar, så tager vi nogle æbler. Jeg tror, vi skal have dem drukket lidt af, for vi vil ikke have alt det hvede med. Blodpølse, det er næsten noget af det aller nemmeste, fordi man stopper det bare på en pande og rister det. Og det skal ikke have meget mere end et par minutter på hver side, så det er faktisk færdigt. Og der fylder jeg en anelse margarine på, tror jeg. Selve indkøbet af de her ingredienser, har ikke været store. Jeg har brugt for ca. 42 kroner, alt i alt. Selvfølgelig har jeg haft løg og så videre i huset i forvejen. Man kan så sige, at hvis man går hen og køber et stykke blodpølse, er der jo som regel lidt for meget, hvis man kun er 1-2 personer. Jeg forsøgte hos min slagter at købe det i skiver, og det kunne ikke lade sig gøre. Så jeg ved ikke, om man måske kunne vælge. Kan man fryse det? Det kan du sagtens. Du kan sagtens fryse det, ja. Så kan man så bruge det halve af det, så. Det kan man godt til. Altså i det hele taget kan man jo købe mange ting og fylde i fryseren. Jeg har bare indtryk af, at mange, der gerne vil spise det som her og nu, og de vil ikke spekulere på at få taget det ud af fryseren. Det skal tøse op. Ja. Skal vi prøve at se, om vores dessert er færdig? Ja. Det dufter i hvert fald godt. Det har så lige taget 5 minutter mere, end vi havde regnet med. Ja. Er det fordi, vi ikke har været højt nok op på varmegraden? Ja, det tror jeg, det er. Eller også kunne vi have sat den lidt højere op, fordi at æblerne er jo færdige, men jeg kunne godt have brugt, at det var lidt mere gyldent på overfladen. Okay. Det dufter godt. Ja, det gør det godt. Mm-hmm. Og her har jeg købt noget creme fraise, og det fylder vi over. Og der kan vi jo selv tage. Nu vil jeg ikke lige stoppe det på, men det er utrolig lækkert. Jamen, det kan man så tage på, når man... Det lægger det op på tallerkenen. Ja, og det lækre er jo, at creme fraisen er kold. Ja. Yeah. Når man spiser den. Vil egentlig også smelte, hvis vi kom den på nu? Ville det ville den. Jo, men det er jo rigtig lækkert, når den er kold. Og man kan jo også tage lidt kold. Yeah, yeah. Eller lidt is eller flødeskum, hvis det er det, man har lyst til. Inden vi ligesom afslutter programmet her med at præsentere retterne, så er der noget, der undrer mig. Jeg skal lige høre dig. Du har sådan 2 bøger med. Ja. Og den ene er Forbrugerstyrelsen. Ja. Og den anden er Ældre Forum. Ja. Hvad? Jeg synes, at i den her bog for Forbrugerstyrelsen er der en masse gode små opskrifter til 1-2 personer. Der er også opskrifter, hvis man ønsker at have gæster, til 5-6 stykker. Men jeg synes, det er enkle opskrifter. De giver også lidt gode råd om, hvad det er, man spiser, og man sørger for at få meget at drikke osv. Jeg synes, den er god, og den er nem at komme igennem. Og så var der denne her?
den her, den er også sjov, fordi at der er jo en masse ting om, hvad vi kan gøre for ældre, og hvordan vi kan hjælpe dem med at lave mad, eller hvordan vi kan motivere dem med madklubber, eller invitere naboer og så videre på mad. Men der står i det hele taget, altså, hvad ældre mennesker forbinder med livretter, som de fik som barn. Det er jo ikke bare livretterne, det er også nogle minder. Ja, og igen, mange af de retter kan se her, jamen, de går i glemmebogen, og vi lever på en anden måde. Nogle kan sige, det er sundere, nogle kan sige, det ikke er så sundt. Men det er i hvert fald en kulturarv, som vi godt må passe lidt på, tror jeg. Absolut. Og nu vi er ved kulturen, så Kirsten, er du jo færdig med alt det dejlige mad. Det er det, og der er jo ikke, det er vores hjemstavns gammeldags retter. Der er ikke noget særligt eksotisk. Eksotisk, det er rigtigt. Hvis jeg nu sådan vil tænke mig et glas iskoldt vand, så det kan jeg godt lade være med. Ja, jeg synes. Så kunne jeg tænke mig til et glas hvidvin, men det matcher ikke rigtigt. Nej. Med vandgrøden. Og rødvin, det matcher ikke rigtigt med æblekagen. Men der er faktisk en ting, der matcher rigtig, rigtig godt. Og det er en iskold øl. Selv til det her. Det vil jeg så nu sige. Lukker jeg en iskold øl op, og så synes jeg, I skal prøve at smage. Ja, jamen det gør vi da. Vi er på besøg på Kærebo, hvor vi har kigget indenfor hos en flok glade dansere. Holdet består af 15-20 glade damer, som en gang om ugen danser seniordans. Vi talte med Gudrun Jensen, som har taget kurser i seniordans, og nu underviser de danseglade damer. Gudrun fortæller, at der danses en gang om ugen, nemlig om mandagen, fra kl. 13 til og med kl. 15. Dansen giver motion og livsglæde, og i pausen bliver der tid til en hyggelig snak og en kop kaffe. Men i dag er det noget ganske andet, der bliver serveret. En af danserne, Bodil Hostrup, fylder 80 år, og i dagens anledning byder hun på et lille glas vin til at slukke tørsten med. Bodil har også en anden interesse for uden dansen. Hun er en dygtig bridge-spiller, og i dag underviser hun ca. 20 elever vederlagsfrit på Ishøj Dagcenter. Selvom Bodil Hostrup ikke underviser efter de mest moderne metoder, var hendes elever blandt de bedst placerede i Dansk Bridgeforbunds mesterskab for begyndere i sidste sæson. Bodil udtaler, at dansen holder kroppen i gang, og humøret får en ekstra tand opad, når musikken går i gang. Det var slut for denne gang. Tak for nu. Pas godt på jer selv, indtil vi ses igen den 19. december.